Nu skal vi til vores brevkasse. Vi har fået et spørgsmål fra Junia, og hun skriver, det er til dig, Jakob. Jeg har en siameser, som har haft bronkitis, siden hun var ganske ung. En siameser, det er en kat, ikke også? Det er en kat. Godt. Hun er 13 år gammel og får en sprøjte med binyrebarkhormon cirka en gang hver 3. måned, samt brikanylmixtur 2 gange om dagen. Er der andre behandlingsmuligheder? Og nu bliver det jo en lille smule lægefagligt, det her, men ja, det var en masse medicin, og det er ikke så godt, eller hvordan? Nej, især ikke. Man kan sige, det med binyrebarkhormon som injektioner kan der være problemer med. Og det kan det, fordi når man giver det, så virker det over hele kroppen. Det vil sige, det virker i lungerne, hvor man gerne vil have det til at virke, men det virker også i resten af systemet. Det sænker immunforsvaret, og det gør, at man kan blive mere modtagelig over for infektioner. Det kan også give sukkersyge med langtidsbrug, og man kan faktisk se, at nogle katte kan tage på, at det også bliver meget tykke. Så det, man hellere vil, det er, at man vil gerne prøve at behandle lokalt, i stedet for at sige lokalt i luftvejene. Ja. Det er jo noget, man har gjort med mennesker med bronkitis i mange år. Men inden for de senere år er vi også begyndt at gøre det hos vores hunde og katte. Okay. Og det er her katten Kai igen kommer ind i billedet? Kai kommer ind i billedet igen, fordi Kai har nemlig haft fuldstændig de symptomer, som er nævnt i spørgsmålet, og er kommet også på dyrehospitalet med meget svære symptomer på bronkitis, har haft meget svært ved at trække vejret. Ja. Og vi havde ham også på medicin, indtil vi fandt ud af, at vi ville prøve at behandle ham med maske i stedet for. Ja, og det er den, du har der? Det er den, jeg har her. Vil du prøve at vise os, ja, det vil jeg godt, og så skal jeg nok lige have dig til at holde en lille smule fat. Skal jeg lige tage fat i Kai her? Fordi det man gør, det er, at man har sådan en normal spray, som man bruger. Det er sådan en mennesker bruger med bronkitis også, ikke? Men en inhalationsspray. Ja. Den monterer man på masken her, og så sætter man lige på snuden her. 2 gange dagligt, trykker af og venter cirka 30 sekunder. Nu kan man se, at Kai er fuldstændig vant til det her. Han trækker vejret pænt, og man kan se, at den lille ting bevæger det der. Så har man cirka sådan en 30 sekunders session, indtil han har trukket vejret nogle gange. Så tager man den af igen, og så har han fået sin medicin. Og så får man selvfølgelig efterfølgende en godbid, ikke? Det er klart. Så, og jeg kan da mærke, at han spinder lidt. Ja, han kobler helt sikkert det her med noget godt. Har du en godbid til ham så? Det har jeg ikke engang. Nej, var det tarveligt, Jacob. Og så kan jeg sige, at det kan være, altså dels er der det med sundheden, og så kan man sige, at den lille sidegevinst, det er en kat, der så meget i hænder bliver væsentligt lettere at håndtere. Ikke? Så hvis der er andre problemer også, så er den vant til at blive håndteret. Nu er Kai jo fuldstændig tryg ved det her, og har prøvet det mange gange, kan man mærke. Men kan alle katte lære at bruge sådan en astmaspray? Der er nok nogen, der vil have svært med, men langt de fleste kan, og det er altså bare et spørgsmål om at træne dem til det og få dem lært. At det her, det handler ikke om, at man skal holde sig tvinges. Det handler om, at man lige skal sidde stille et øjeblik, og så får man en godbid. Ja. Og det her binyrebarkhormon, hvad var det, der var problemet? Er det sådan, at du vil sidde og sige, at alle katteejere, der har katte, der får binyrebarkhormon, det skal man bare vente med? Nej, slet ikke. Det kommer an på en helt specielle lidelser i lungerne, kan det være. Og så ved man bare, at hvis man kan undgå det, så gør man helst det. Nogle dyr er afhængige af at få det, og de må så have det velvidende, at der måske ryger nogle år i den anden ende. Men i de tilfælde, hvor man kan gøre noget andet, hvor man kan gå ind og behandle lokalt, der synes jeg da bestemt, man skal prøve at gøre det. Det kan være en rigtig god idé, og for Kajs vedkommende har det været super fint. Han har faktisk ikke haft nogen problemer siden. Hvor er det smart. Ja. Godt gået, og så siger vi tak for hjælpen til Kai. Det var godt holdt ud. Og Jakob, tak for svaret også. Og så vil jeg lige huske at sige, at efter udsendelsen, så sidder vores adfærdsekspert Liselotte Christensen altså klar ude ved chatten. Så hvis du har et spørgsmål angående hunde eller adfærd i det hele taget, dyreadfærd selvfølgelig, så kan du stille det til hende inde på dr.dk/aftenshowet.